Lige siden jeg var en lille dreng, der har jeg drømt om at flyve det her helt utrolige fly. Der er mange, der mener, at Spitfire det er verdens mest ikoniske fly nogensinde. Med de her meget unikke linjer og den her smukke form. Nogle går endda så vidt som at sige, at Spitfire er den smukkeste maskine, menneskeheden nogensinde har skabt. Spitfire er også blevet et helt symbol på 2. verdenskrig og englændernes sejr over Tyskland under det, man kaldte slaget om England. Og det er ligesom det udgangspunkt for følelser, man har, når man sætter sig ind i det her trange cockpit og spænder faldskærmen på. Det er sådan en følelse af ærefrygt og respekt for det her flys helt legendariske historie. Det at flyve en Spitfire kan være noget af en håndfuld. Spitfire har en meget kraftig, den her 12-cylindrede Rolls-Royce Merlin-motor, som lyder næsten 2.000 hestekræfter. Så alene at styre den er en udfordring. Flyet det er også meget manøvredygtigt. Det var jo bygget som et jagerfly under 2. verdenskrig, og var et af dem, der var mest manøvredygtige af alle dem, man havde. På jorden kan det være ret svært at håndtere en Spitfire også. Dels så er det meget vanskeligt at se noget fremad, fordi man har motoren, der dækker på sit udsyn. Dels er den også lidt svær at styre. Men når først man får flyet i luften, så flyver det her fly som indtil andet, jeg nogensinde har prøvet. Det er en helt fantastisk følelse både at høre og mærke den her kraftige motor. Sådan overordnet set, så har jeg i min tid som testpilot fløjet mere end 65 forskellige fly. Herunder også de fleste af de moderne kampfly, vi kender. Men jeg må sige, at der er ikke noget, der overhovedet kommer i nærheden af den følelse, det er at flyve en Spitfire. Så derfor så må jeg også sige, at få lov at flyve det her meget, meget flotte Spitfire, og så den her helt specielle Silver Spitfire, for næsten 150.000 tilskuere ved Danish Air Show. Det er garanteret som en af de største oplevelser.